jeg klar til at frit flyve Yuki for første gang i år. Og det bliver her på grunden. Jeg tænker bare lige ind og ud af volieren, så må vi lige se, hvordan han tager det. Så det bliver spændende. Så nu vil jeg gå ind og hente ham. Yuki, han er fløjet op i et træ heroppe. Og det var ikke meningen. Jeg kunne godt mærke, at han var noget en utryg i det. Yuki! Så flyver han igen, så nu skal jeg lige ud og have fat på ham. Ja, så Yuki, han er fløjet op i det her træ. Han fløj nogle fine runder. Og så bestemte han sig for at sætte sig op i det højeste træ. Og det er meget, meget typisk Yuki. Ja, så nu er det ventetid, og der var et eller andet, der lige forskrækkede ham, og det er også derfor, jeg flyver ham her på grunden, fordi han, det er noget af det, der er med små fugle, at de skal passe noget mere på, så deres alarmsystem er også mere i gang, altså de bliver nemmere skræmte end for eksempel Arto, som er stor og godt ved, at han er stor. Og det er også derfor, jeg flyver ham på en grund her, hvor der er beskyttelse i træer, så han føler sig mere tryg. Men jeg kunne godt mærke i dag, altså han havde faktisk ikke lyst til at flyve ud af volieren. Jeg tænkte, ah, kom, du skal i gang, og vi holdt det bare lige foran døren, men så blev han forskrækket over noget. Og han skal nok komme ned, men det kan godt tage lidt tid. Desværre, så nu ved jeg, hvad min dag skal bruges på. Det gode er, at jeg ved, at han som sådan ikke flyver væk. Og det er også derfor, jeg flyver ham her på grunden, så jeg kan bruge min dag her. Og også fordi han er i tryghed for træerne. Og også derfor, at han bliver lidt mere end det, man kalder en at-liberty-flyver. Og det vil sige, at det er en, der bare flyver her på grunden, hvor Arto han er mere en sportsflyver, som jeg tager med ud og flyver forskellige steder. Det egner Yuki sig ikke til. Han bliver for utryg. Så det her, det er egentlig bare starten. Nu må vi se, om vi får ham ned, og det satser jeg på, vi gør. Kan I høre ham? Ja. Han sidder og hygger sig. Så ja, han har en fest deroppe. Han sidder lige. Ja, det er lidt svært. Han sidder lige. Det her. Jeg ved ikke, om I kan se ham. Han har en fest. Han hygger sig.
Han kommer ikke ned lige foran. Så har jeg fået Yuki ned igen, som I kan se. Han er lige her. Og det var en længere proces. For at være mere præcis 7,5 timer tog det. Og det er simpelthen fordi, at han ikke forstår at flyve ned for de her høje træer. Og det er ikke fordi, han ikke vil ned til mig. Ja, så du kan være med i filmen. Det er ikke fordi, han ikke vil ned til mig. Det er simpelthen fordi, han ikke kan finde ud af det. Han flyver op i det højeste træ, han kan finde. Og når han så forsøger at flyve ned til mig, så flyver han bare ud og har svært ved at komme ned i højden. Og har for meget fart på. Og vi øvede det en del sidste år. Ja, hvor du blev lidt bedre til det, men aldrig blev helt god. Og ja, så det er at starte op igen. Og det var selvfølgelig en skam, han lige blev forskrækket der og fløj ud på den måde. Og kom for højt op, simpelthen, igen. Og for meget fart på. Så det er noget, han skal lære. Men det er jo sådan set fint nok, at han er her på... ja, men du er fint. Han blev på grunden, så han fløj aldrig væk. Han fløj bare fra træ til træ rundt her på min grund. Så det er jo super fint, og det er også det, han skal med tiden. Så skal han være det, man kalder at liberty-flyver. Og det vil sige, at han bare skal flyve rundt her på grunden, hvor Arthur han er... Hold op, Yuki. Stop så. Stop. Hvor Arthur han skal være mere... en sportsflyver, hvor jeg tager ham med ud og flyver ham forskellige steder. Det var også egentlig planen med Yuki, men det egner han sig simpelthen ikke til. Ikke på nuværende tidspunkt i hvert fald. Det kan være, at det kommer engang, men det tror jeg ikke. Nu prøvede jeg hele sidste år med blandede resultater. Og med, at han er så... han er ikke som sådan nervøs. Han bliver bare nemt forskrækket, og han... skal også passe på, fordi han er en lille fugl, så det er klart, at han hele tiden skal søge dækning i træer gerne. Og helst vil flyves, hvor der bare er træer. Så ja. Så tak, fordi I så med. Sådan kan det altså også se ud. Yuki, stop nu med det der. Sådan kan det også se ud, når man frit flyver, og når man er i startprocessen. Så det kan være nogle lange dage, og man skal have en god tålmodighed. Ja, man skal have en god tålmodighed. Ja. Og være klar til at sætte hele dagen af til at gøre det her. Fordi det er altså, hvad der kan ske. Så jeg synes også, det var godt et langt sted, I fik set det. Den del af fritflyvning. Fordi det er der ikke så mange, der viser frem. Og det er altså også en del af det. Så ja, tak fordi I så med. Husk at like, hvis I kunne lide opslaget. Og hvis I ikke allerede abonnerer, så gør det. Og hvis ikke vi går glip af noget, så er der sådan en klokke, man kan ringe på, og så får man notifikationer, når der kommer nye afsnit. Så det var alt for i dag. Hej hej.